Græsen, vi spiller 1-1 mod Viborg på Lyngby Stadion her til aften. Vil du sætte lidt ord på vores præstation? Ja, første halvleg kan vi ikke rigtig være godkendt. Der skal vi komme lidt mere aggressivt ud og ikke være så bange og lade Viborg have så meget spillet. Men det får vi snakke om i anden halvleg, om at komme højere op på banen. Prøve at råbe nogle bolde højere op og selvfølgelig ture at spille noget mere, og det er det, vi får gjort. Og så, ja, så har vi jo følelsen af, at vi godt kunne få 3 point med hjem. Gytte er ærgerligt, at han er offside, ikke? Ja, for i anden halvleg der spiller vi vel noget af det bedste fodbold, vi har gjort i den her sæson. Det gør vi uden tvivl. Altså, vi er bare klar. Folk er med i presset. Vi arbejder som en enhed, som et hold. Og det er det, der skal til for, at vi kan levere de præstationer. Og ja, det skal vi tage med. Og det samme mod Brøndby sidste uge. Samme med præstationen anden halvleg også. Og det er det, vi skal fortsætte med. Og du får scoret for de kongeblå for første gang i et par år. Hvad betyder den scoring for dig? Klart, det betyder meget. Det har været lidt nogle svære 1-2 år med lidt op- og nedtur og de ting der, men det handler om at tro på sig selv, og så er jeg bare glad for, at jeg præsterer godt lige nu og kan hjælpe holdet. Det er det, der betyder meget for mig. Ja, kan du sætte lidt ord på din opadgående formkurve, for du gør det rigtig, rigtig godt i Brøndby her den anden dag, og så bliver du også man of the match i dag. Jamen, jeg har arbejdet hårdt. Jeg har mentalt arbejdet med mig selv, prøvet at være positiv og bare se på de positive ting i hverdagen. Og så har jeg selvfølgelig arbejdet hårdt for, at trænerne på et eller andet tidspunkt skulle kigge min vej, og så greb jeg chancen med tålmodighed, og ja, det vil jeg selvfølgelig gerne fortsætte med. Tak.